far. Jamen, skat. Hvad laver du? Lytter. Efter noget specielt, eller? Nej. Okay. Jeg tænkte, jeg ville mødes med nogle af de andre senere. Ja, det er fint. Jeg får måske brug for din hjælp lidt senere. Karoline? Hvad? Oh. Vil du ikke være sød at komme ud og hjælpe mig? Jo. Nå, kom. Jeg er færdig med det her. Hey, så kan du gå ind. Hey. Oh. Far, jeg er virkelig træt. Må jeg ikke godt gå ind? Nej. Bliv nu her, ikke? Vi skal lige være færdige. Kom nu. Jeg vil rigtig gerne have, at vi to lige bliver færdige med det her. Ikke? Kom. Thank you.
tager lige en anden pind, hvordan er det for? Far. Den er simpelthen for tynd. Far. Det er godt, det her. Kom her, så tager vi den næste. Så, hold der. Stop. Rigtig sød at stoppe. Hey.